Jamen, jeg var blevet tilbudt et nyt arbejde, og så tog jeg hjem til en kammerat, og vi festede og hyggede og var glade og alt sådan noget. Så tog vi bøg, og så hen ad aftenen, så siger jeg til min kammerat, at nu skulle jeg så hjem, fordi jeg skulle på arbejde. Og han siger sukker, og han siger, at han synes ikke, jeg virkede sådan voldsomt fuld eller noget. Så sætter jeg mig op på en knallert og kører hjemad, og jeg valgte så at køre på motorvejen, fordi der var noget vejarbejde. Så jeg er blevet forvirret af det der vejarbejde, og så kommer ud på motorvejen og finder ud af, at det er jo helt sindssygt, det jeg er gang i her. Og så i det, jeg vender ud på motorvejen, så kommer der en lastbil. Kører ind i mig i højre side. Ændrede det mit liv fuldstændig. Jeg lå på Rigshospitalet et år, ikke? Og var igennem en masse operationer og ventetider og alt sådan noget for at få de der operationer. Så det har, altså selve ulykken har bare gjort mig til et langt bedre menneske, synes jeg. For jeg er mere rummelig, end jeg var før. Inden min ulykke var jeg en person med virkelig meget klat på og gik i byen og alt sådan noget, og troede jeg var en supermand og kunne det hele. Og jeg handlede sgu ikke altid folk ordentligt, synes jeg selv i hvert fald. Det har ændret mig fuldstændig sindssygt til det mere positive, ikke? Sætter mere pris på livet og sætter mere pris på andre folk og forskellighederne i folk også. Altså, jeg synes, kørestolsbasket er en sindssygt fed sport. Også fordi du må godt spille med, selvom du ikke har et handicap. Så vi er jo sindssygt mange forskellige forhold. Altså, der er nogen, der mangler ben, der er nogen, der mangler 2 ben, der er nogen, der er rygmarvsskadet, der er nogen, altså det er så forskelligt. Og så har vi jo nogen, der slet ikke fejler noget, for eksempel, ikke? Så det er bare sådan en sindssygt god blanding på holdet. For et år siden var jeg med landsholdet i Bosnien og spille EM, og jeg har været i Finland og spillet også et landskamp. Og ja, vi har startet sådan et hold for børn med særlige behov, med børn, der har autisme, ADHD og meget forskelligt. Og det nyder jeg sindssygt meget, fordi man kan jo se, at man er en rollemodel for dem, ikke? De er nogle børn, der måske ikke lige kommer ud og dyrker sport og sådan noget, fordi de er meget usikre, og så det betyder virkelig meget for mig. At se den glæde i deres øjne, når vi går og får en krammer og alle de der ting, så ved man bare, at man har gjort det den rigtige liv, ikke?